Hvorfor sidder jeg her bag trammer og en lukket dør? Jeg vil ikke mere det her psykisk vold. Hvorfor sidder jeg her blandt voldtægtsmænd og rockere? Hvad er det, der sker? Hvad laver jeg dog her? Den 1. marts 2007 blev ungdomshuset ryddet af specialstyrker fra politiet i en hurtig og taktisk aktion kl. 7 om morgenen. Rydningen var en konsekvens af fogedrettens afgørelse i november 2006, som efter adskillige års tovtrækkeri fastslog, at ejerskabet til huset på Jagtvej 69 tilfaldt den kristne frimenighed Faderhuset. Som ventet førte rydningen til voldsomme protester i de københavnske gader, og resultatet efter flere dages voldsomme uroligheder var over 700 anholdelser og 214 varetægtsfængslinger, hvoraf mange af dem var af mindreårige. Efterfølgende har der rejst sig en del kritik af fængslingerne, fordi mange advokater mener, at en del af de fængslede blot har været på det forkerte sted på det forkerte tidspunkt. Altså, der blev i forbindelse med urolighederne omkring ungdomshuset på Jagtvej foretaget et meget, meget stort antal anholdelser over flere forskellige dage. Der er måske ikke så meget at sige til selve anholdelsernes antal, fordi der var så mange uroligheder i byen, men det, der i høj grad er kritisabelt, er, at folk blev varetægtsfængslet i så stort et omfang, uden at der var et ordentligt og kvalificeret grundlag for varetægtsfængslingerne. Helene Skovmose Bay blev anholdt den 1. marts i forbindelse med rydningen af ungdomshuset. Vi er taget med hende ud til det sted, hvor hun blev anholdt, for at høre hendes historie. Jeg var kommet op fra Nørrebrogade, havde været op og se op ved ungeren, hvad der skete, og lige kigge lidt på huset og sådan noget. Men så var der blevet lidt meget ballade, og jeg trak ned ad Nørrebrogade for at komme væk fra al uroligheden. Og så hernede, der møder jeg nogle af mine venner. Vi går så ned her af Griffenfeldsgade. Jeg ser godt, der ligger nogle brosten, men det er ikke noget, jeg tænker videre over. Der er bål på det her tidspunkt op på Nørrebrogade. Så Griffenfeldsgade virker fredelig i forhold til... Der går folk stille og roligt, og det virker sådan næsten hverdagsagtigt. Men så pludselig så kommer der først nogle politibiler bagfra. Men det er ikke noget, vi tænker ikke videre over det. Vi går bare videre, mig og mine venner. Vi har ikke gjort noget. Men så kommer der så også sådan, nogle politibiler kørende ind forfra. Og der springer en masse betjente ud, og de råber, at vi skal stille os op mod muren. Det var så denne her mur, vi stod op af, og på det her tidspunkt, der ved vi ikke noget om, altså vi ved ikke, hvad der foregår, eller altså, hvad der skal ske. Og jeg er dybt frustreret og mildest talt pisse sur, for jeg havde lidt en plan om, at nu skal jeg i skole. Jeg går på Metropolitanskolen, der ligger lige hernede. Og senere på dagen, der skulle jeg ud og kigge på lejlighed. Jeg skulle faktisk flytte samme dag. Så jeg følte ikke lige, at det var noget, jeg havde tid til. Men vi kommer så til at stå her en 15-20 minutter. Så bliver vi så anholdt. Vi får ikke at vide, hvad vi er anholdt for. Vi bliver bare læsset ind i bilerne og kørt til Bellahøj. På Bellahøj Politigård sidder jeg så 2 timer på en bænk i strips, før at jeg endelig får lov til at få dem klippet op. Der er en politimand, der mener, at mine strips absolut ikke sidder for stramt, selvom mine hænder på det her tidspunkt er fuldstændig blå. Men han kan åbenbart bedre vurdere, hvorvidt mine strips sidder for stramt, end jeg kan. Og så 2:30 om natten, der bliver jeg bliver fragtet til Vestre. Og det er så først her, jeg får at vide på baggrund af, hvad jeg er sigtet. En betjent skriver i sin politirapport, at han gennem Folkets Park fra Stengade ser 15 mennesker stå bøjet over nogle brosten i færd med at grave dem op. Og på trods af, at han ikke kan identificere personerne, siger han, at det kun kan være den gruppe, Helene blev anholdt sammen med. Samtidig vælger politiet ikke at affotografere stenene på stedet, men i stedet samler de dem sammen og kører dem til stationen, hvor de tager billeder af 200 brosten, som gruppen bliver sigtet for at have gravet op. Dette sker på trods af, at alle de anholdte uafhængigt af hinanden forklarer, at de kun gik forbi 20-50 brosten. Deres udsagn er også senere blevet underbygget af billedmateriale. Om morgenen, der skal vi jo så få en dommer. Og de er åbenbart forsinket, for vi bliver kørt gennem København med 120 timen og udrykning og hele svineriet. Og vi kommer så også ind i en retssal og får en dommer. Men
På rettens ur, der står der så, at klokken er 10.34, og vi bliver anholdt 10.32. Så altså, reelt skulle vi jo sådan set løslades, fordi at de 24 timer er gået. Men dommeren mener så, at, at rettens ur går lidt for hurtigt. Så efter noget snak frem og tilbage, ringer han så til frøken Klokken, for at finde ud af, hvad klokken endegyldigt er. Og det er så kun anklager og dommer, der får lov til at høre, hvad klokken er. Vi må ikke få den på medhør, og den er så sjov nok lige præcis 10.32. Men Helenes historie er ikke enkeltstående, og der er kommet adskillige klager til statsadvokaten om politiets behandling af de anholdte. Vi har snakket med to andre, som blev uskyldigt anholdt, om deres oplevelser. Mit navn er Sofus, og jeg er 21 år, og jeg er murer. Jeg får fri fra overarbejde cirka kl. 9, hvorefter vi tager mig og mine kammerater, vi tager over for at spise lidt, og så efter det tager vi så forbi Christiania. Og vi har ikke hørt noget om, at der er nogen urolighed eller noget. Og så da vi er på vej ud, bliver vi så stoppet af en betjent, som siger, at vi lige skal følge med her, og så følger vi så med ham, og så bliver jeg anholdt, og min ven bliver bedt om at gå videre. Jeg bliver sat ind i en hollændervogn med strips på ryggen, og der kører det så cirka rundt ind på Christiania cirka 2-3 timer under hårde kampe, hvor jeg sidder med strips på, hvor der bliver kastet molotovcocktailsbomber og brosten, og betjentene hopper ud og ind af vognen flere gange, hvor de kamper, hvor de kommer tilbage, og bilen sidder fast på et tidspunkt, hvor de kører galt adskillige gange, og det er alt som foregår, mens jeg ligger om bagi. Klokken var 1, da jeg blev sat ind på Glostrup station. Hvor den dårlige opførsel sådan set bare fortsætter. Vi er 7 personer i en i sådan en detentionscelle der, og der er 15-årige drenge, og der er folk med vådt tøj, og vi får ikke nogen tæpper, vi har en madras. De har slukket for varmen hele den første halve døgn. Tagehøringen får jeg at vide, at jeg ikke skal sidde og pive, fordi jeg fortæller det, der er sket. Og så kommer jeg så lidt op og skændes med ham betjenten der, hvorefter jeg så bliver smidt tilbage ned i rummet. Efter de 23 eller 24 timer, eller meget der så er, så kommer vi så i dommervagten. Der var overhovedet ikke nogen, der lyttede på en, og det var meget mærkeligt. Jeg havde ikke regnet med, at det ville være sådan der. Det må jeg indrømme. Det første gang, jeg retten, og jeg fik et chok. Men så bliver jeg så varetægtsfængslet i 14 dage, fordi at de mener, at jeg vil gå ud og gøre det igen. Og det synes jeg er meget mærkeligt, eftersom jeg ikke har deltaget i noget. Men så sidder jeg så varetægtsfængslet i 15 dage, og så bliver jeg så løsladt til sidst på grund af politiets forklaring af ekstrem overens. Jeg blev anholdt den 1. marts, så jeg kom gående på vej til skolen, hedder Greffenfeldsgade. Jeg har aldrig nogensinde været anholdt før, så det var et enormt stort chok for mig at se, hvordan man blev behandlet derinde, og hvordan politiet egentlig snakker til en, når man er bag lukkede døre. Men ja, så blev jeg smidt i Vestre Fængsel, inden jeg havde kommet for en dommer. Først næste morgen kommer jeg op til dommervagten, hvor jeg også sidder i lang tid og venter på, at det egentlig bliver min tur. Og når jeg kommer ind for en dommer, regner jeg ikke med, at der skal ske mig noget, fordi jeg ved, at jeg er uskyldig, og ikke tror, de kan dømme en for noget, man ikke har gjort. Men efter jeg har givet min forklaring, får jeg at vide, at jeg skal sidde i fængsel i 14 dage. Jeg får at vide af min advokat, at der er ret store chancer for, at jeg får forlænget min varetægt. Men heldigvis får jeg at vide på den 14. dag, at jeg er blevet løsladt. Man kan rette den kritik, at man i mange tilfælde foretog politiaktioner, hvor det ikke var muligt for folk at slippe væk. Altså, der blev lukket af i alle ender og kanter, så man kunne ikke komme væk derfra. Så selv folk, der havde fredelige hensigter, havde ikke mulighed for at komme væk. Og det er selvfølgelig kritisabelt, hvis det følges op med, at man rent faktisk varetægtsfængsles. Men altså, jeg håber på, at man får sorteret de forkerte sager fra, så at sige. Og jeg håber på, at anklagemyndigheden besinder sig ikke og prøver på at køre sager igennem på et tvivlsomt grundlag. Helene bliver idømt 14 dages varetægtsfængsling i Vestre Fængsel. Udover det store psykiske pres, som fængslingen medfører, får hun også et meget slemt angstanfald efter at have været nægtet sin medicin i 4 dage. Heldigvis så blev jeg løsladt efter 13 dage, 24 timer på Bellahøj, altså 12 dage i Vestre.
Og jeg er rigtig sur, jeg er rigtig skuffet på det danske retssystem. Jeg troede ikke, at den slags kunne foregå. Jeg synes, det hele har været meget forrygt oplevelse, meget, meget uhyggelig. Og nu ved jeg selvfølgelig ikke, hvad der sker, om jeg bliver dømt, eller om jeg bliver frikendt. Jeg håber selvfølgelig, at jeg bliver frikendt, men jeg har fortsat sigtet. Men jeg håber folk, de får indsigt i, hvordan vi er blevet behandlet, og at der er noget helt galt med det danske retssystem. Hvorfor sidder jeg her bag trammer og en lukket dør? Jeg vil ikke mere, det er psykisk vold.